dollaren er steget helt vildt over for D-marken de sidste 2 dage. Den er gået igennem 145-niveauet, og nu i dag er den gået igennem 146. Den ligger på 146,4 i øjeblikket. Ja. Den er kurs mod 149, Ejlis. Aha. Vi laver kassen på den, og jeg mener kassen. Ja. Jeg mener pengene dobbelt op inden for 2 uger, knald, så er vi ude igen. Aha. Det er helt vildt. Renten i USA i øjeblikket, Ejlis, den er dobbelt så høj, som den er i Tyskland. Hvor vil du så sætte dine penge hen? Hvor får du flest for dine penge? Det gør du i USA jo. Det kan jeg jo godt føle, ja. Det er helt vildt, mand. Ja. Der er lagt op til kæmpe store stigninger på den her. Det er fuldstændig vildt. Ja. Og så sidder Ejle på score kassen, fordi han har investeret i dag. Og Ejle, det er historien. Jeg har 7 kontrakter tilbage, og jeg kan ikke få flere. Aha. Jeg er blevet kigget ned af broker i New York og London. De står op på pinden af mig i øjeblikket og flår i mig. Jeg står nede i pinden, og det er en flue i kopglas vand. Der er 7 tilbage på 119.000 stykke, og jeg skal bare vide fra dig, Ejle, hvor mange skal vi tage?